Tættere på. Men der, der er ingen tryk i. Skal du holde aftrækkerne inde samtidig? Ja. Nu brænder du bare dernede i. Hvad siger du? Nu brænder du bare deri. Hey. Ah, der er der flammer. Det er der god bevægelse, den har. Vi sætter. Ja, det er det her til Rune.